Og så vil jeg bare sige velkommen til vores kanal, og vi håber, at vi kan få virkelig mange abonnenter. For vi elsker YouTube, og vi har vores helt egen kanaler fra hinanden. Og så har vi en sammen nu. Så ja, og så har vi vores private Snap og alt det der. Som det går virkelig godt for os. Og så har vi en Insta-profil sammen. Så har vi en Insta-profil sammen, og den hedder René_Simone_official. Så ja. Hanne, hej skat. Hanne, hej. For eksempel med naturlig økologisk soja eller havredrik, flere varianter, frit valg, 10 kroner. Frosne bær, flere varianter, frit valg, 9 kroner. Og spar 25% og det var bare det, jeg ville. Så håber jeg, at I vil tage godt imod os i det nye år her. Men så ses vi i næste video, og der kommer måske mange videoer i morgen. Så ses vi bare. Hej. Håber I følger med. Hej.